Velkommen til den her prædiken, som skal holdes i forbindelse med gudstjenesten den 8. i 11.2020. I får den her på nettet, fordi at vi har valgt at lukke en dag før vi skal i kirken, så vi minimerer smitterisikoen. Temaet for gudstjenesten i dag, eller for den her prædiken i dag, det er, at vi har helt ufattelig værdi. Og så skal det også handle lidt om det her med at blive som et barn, og noget om vores tillid til Gud. Hvis vi starter med teksten, som er til i dag, så lyder den sådan her. Kort efter kom disciplene med et spørgsmål til Jesus. Hvem er den største i Guds rige? Jesus kaldte derpå et lille barn og stillede det midt i kredsen. Så sagde han, det siger jeg, hvis ikke I ændrer jeres måde at tænke på og bliver som små børn, kommer I slet ikke ind i Guds rige. Den, der ydmyger sig og bliver som barnen her, er den største i Guds rige. Og den, der accepterer et sådant lille barn, fordi det hører mig til, accepterer i virkeligheden mig. Men hvis nogen ødelægger troen hos en af de små, der har tillid til mig, var det bedre for det menneske, om det blev kastet i havet med en møllesten om halsen. Ak, hvilken elendig verden, som får mennesker til at miste troen. Fristelser er ganske vist uundgåelige, men ved det menneske, der forårsager, at et andet menneske falder for troen. Og teksten fortsætter. Hvis din hånd eller fod er skyld i, at du falder for troen, så hug den af og kast den fra dig. Det er bedre for dig at gå ind til det evige liv uden din hånd eller fod, end at kastes i den evige ild med arme og ben i behold. Hvis dit øje er skyld i, at du falder fra troen, så riv det ud og kast det fra dig. Det er bedre at gå enøjet ind til det evige liv, end at ende i helvedes ild med begge øjne i behold. Pas på, at I ikke ringeagter en af disse små, for det siger jeg. De har deres engle i himlen, og de er altid i min fars nærhed. Hvis en mand har 100 får, og et af dem kommer på afveje, lad han så ikke de 99 andre blive tilbage på græsgangen for at gå ud og lede efter det, der er forsvundet. Og hvis han så finder det, vil han så ikke glæde sig mere over det ene får, end over de 99 derhjemme, som ikke får vild. Sådan er det også med jeres himmelske far. Han vil ikke, at den eneste af disse små skal gå fortabt. Til det handler om det her med, at vi har ufattelig værdi. Og hvis vi skal prøve at sætte os ind i det her med den værdi, vi har, så kan det nogle gange være godt at bruge et billede eller forestille sig noget. En af de ting, vi kan prøve at forestille os, det er følgende her. Hvis du dropper din bedste ven i dag, så kan du få alt, du ønsker dig, så længe det ikke har noget med din ven at gøre. Prøv at forestille dig den tanke. Forestil dig, at du kan få et fantastisk helbred. Du kan få alle de penge, du kan drømme om. Hvis du går i skole, så kan du få topkarakterer der. Og hvis du er på arbejdsmarkedet, så kan du få dit drømmejob til den bedste løn, med de bedste medarbejdere og den bedste sammenhæng. Og så kan du få alle de venner, du kan ønske dig. Bare ikke lige den ene ven, som du havde. Se, vi kan jo godt som mennesker måske blive fristet af en sådan tanke. Og selvom vi godt ved, at vores ven er værdifuld, og vi ved, hvad der er det rigtige valg, så vil valget for de fleste være rigtig svært. I den her lignelse, som kom til sidste teksten med de 100 får, så får vi et lille kig ind til Jesu måde at forholde sig til det her valg. Jesus han siger, at han til enhver tid vil vælge dig. Selv hvis han kunne få alt andet her på jorden. Det er sådan, Jesus faktisk blev tilbudt magten over hele jorden. Hvis han bare ville droppe sit mål om at række ud til dig og mig, og tilbyde dig og mig fællesskab med ham. Og det er endda et tilbud, som du og jeg har mulighed for at sige nej til. Men alligevel, så valgte han at give slip
på de andre muligheder. Han gav også slip på det, han havde i himlen, for at række ud til dig og mig. Hvis vi nu siger ja til at følge Jesus, så har han en udfordring til dig og mig. Og den er egentlig meget enkel, og man kan egentlig sige den med tre ord. Stol på mig. Teksten starter med, hvem der er den største i Guds rige. Og Jesus kalder da et lille barn ind og stillede det midt i kredsen. Og så sagde han, hvis I ikke ændrer jeres måde at tænke på og bliver som små børn, kommer I slet ikke ind i Guds rige. Noget af det, der kendetegner små børn, det er, at de søger det, de længes efter. Og de stoler på det, der bliver sagt. Når man siger spring til et barn, så selvom der kan være langt ned, så er barnet ofte villig til at springe. Noget andet det er, at et barn det ydmyger sig. Det ser, at der er noget, der er større end det selv. Og der taler man om, at den største i himmeriget ydmyger sig som et barn. Og derudover accepterer alle, der hører Guds rige til. En anden udfordring, det er, ringeagt ikke et andet menneske. Og især ikke børnene. Især ikke de fattige. Og især ikke dem, der ikke har nogen på deres side. Ikke har nogen til at løfte dem, eller bære dem, eller kæmpe for dem. Som det står i teksten, pas på, at I ikke ringeagter en af disse små, for det siger jeg jer. De har deres engle i himlen, og de er altid i min fars nærhed. At I ikke ringeagter en af disse små. Vi må ikke ringeagte børnene, men vi må heller ikke ringeagte andre mennesker. Han taler også i andre tekster netop om enken, den fattige, den der ikke har nogen på sin side. Og det er derfor, jeg tager dem med os. I nogle af oversættelserne, så er der et vers, som er udladt i den tekst her, men jeg tror faktisk, det hører hjemme. I hvert fald i forhold til vores forståelse af det, Jesus siger. Der er et vers 11, mellem vers 10 og 12, hvor der står, jeg er menneskesønnen, der er kommet for at frelse dem, der er uden håb. I vores møde med andre mennesker, der er vi kaldt til at have den samme attitude, som Jesus har. Han er der for at række ud til dem, som er uden håb. Og det er også vores kald. Og så er det vores kald at stole på ham, når han kalder og leder os, hvor end han leder os. Vi skal se til, at vi ikke bringer nogen til fald. Vi skal tænke over, hvordan vi lever. Vi skal stole på ham, og vi skal ikke ringeagte et andet menneske. Det er nogle af de grundtanker, som jeg tager med mig i dag, når jeg læser den her tekst. Lad os bede sammen. Jesus Kristus, tak, at vi får lov til at tilhøre dig. Fyld os i dag og i dagene, der kommer, med dit forunderlige nærvær. Hjælp os at elske dig med hele hjertet, vores sjæl og alle vores tanker. Giv os også evne og vilje til at elske vores næste som os selv. Hjælp os til at holde disse bud, uden at lave om på dem, når de ikke passer os. Tænd din ild i vores hjerter, og kom med dine forunderlige tilskyndelser, og giv os mod til at handle på dem. Amen. Jeg vil ønske jer alle en rigtig god dag. Jeg beder om, at I må kunne passe på jer selv, og passe på dem omkring jer. Må Gud velsigne jer. Hej hej.